Jeg hedder Peter, jeg er svømmetræner her i klubben. Yep. Vi er rigtig glade for at have fundet det her sted. Er der nogen, der ikke har spist i dag? Ja. Okay, du holder munden lukket, når I svømmer, ikke? Ja. Og så afsted. Vi har vundet præmie og alt muligt. Det ser godt ud. Det er helt perfekt. Jeg vil sige, perfekt og perfekt. Vi har selvfølgelig været nødt til at finde os i lystfiskerne. Der er fandme langt til OL på den her måde. Ej, så tårt. Det er mega tårt. Det er ikke sjovt, det der. Det er da meget sjovt. Husk lige at tage krogen ud. Ja, nogle dage er længere end andre. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening. OK. Altid billig benzin.